Henning Kirk er læge, foredragsholder og konsulent. Desuden er han forfatter til en række bøger, som handler om at holde hjernen toptrimmet i den tredje alder. Henning Kirk har nogle helt konkrete råd til, hvordan man kan få en god overgang, når man er på vej væk fra arbejdsmarkedet. Altså det jo gælder om helt overordnet, det er at få en hverdag til at hænge sammen og få en uge til at hænge sammen. Det vil sige, at man har en plan for, hvad er det, man vil. Når man nu ikke er på arbejdspladsen længere, så skal man tilrettelægge et liv, hvor der skal være et andet indhold. Og det er vigtigt, at det er forberedt på den måde, at man har nogle kortsigtede og nogle langsigtede planer. Og så er det jo helt individuelt, hvad det er, man er optaget af. Der er jo mange, der har nogle fritidsinteresser, som de kan fortsætte med. Der er nogen, der går ind i frivilligt arbejde i humanitære organisationer, laver noget arbejde i lokale organisationer. Og det, der er vigtigt, det er, at man har et netværk af mennesker, man er sammen med, sådan så man føler, at der er brug for en. Og det kan man jo gøde jorden for ved i forvejen at have dette netværk, have haft nogle aktiviteter sammen med andre mennesker. Det er en stor fordel, hvis det er noget, man har snakket om, mens man er på arbejdsmarkedet. Og der er jo også virksomheder i dag, der sætter sådan noget på dagsordenen, måske laver nogle kurser, således at man mødes og er sammen om at diskutere, hvad der skal ske efter man hører op på sit arbejde. Og så er der nogle meget praktiske ting for, hvordan hverdagen skal fungere. Noget af det, som er vigtigt for alle, det er at være i rimelig fysisk form, sådan som man ikke løber nogle risici med helbredet. Det her har man de senere år fundet ud af er noget helt afgørende. Jo ældre vi er, jo mere vigtigt er det, at man er i fysisk form. Og det kan jo ske på mange måder. Mange er jo i forvejen aktive med et eller andet. Nogen cykler eller løber, eller går til svømning, eller gymnastik, eller hvad det nu laver. Det kan man jo så bare fortsætte med. Det, der er vigtigt, det er, at man har en plan for, hvordan man vil vedligeholde sin form. Jamen, det er den form, man får ved at følge Sundhedsstyrelsens gode råd om at være aktiv i hvert fald en halv time om dagen på et niveau, hvor pulsen stiger. Det vil sige at gå i rask trav, eller gå på trapper, eller svømme, eller cykle. Der er mange måder, man kan gøre det på, og det kan jo stykke sammen af flere minutter. For eksempel 3 gange 10 minutter bliver jo også en halv time. Og så meget gerne et par gange om ugen, hvor man brænder lidt mere igennem, og sådan får sved på panden. Jamen det er utrolig vigtigt, og det er ikke kun af hensyn til hjertet, kredsløb og så videre, men det er også af hensyn til ens hjerne. For de senere år har man fundet ud af, at hjernen fungerer bedst, hvis den har et godt miljø at være i. Og det vil sige, at der er blodtilførsel, og at man har en god måde at kontrollere sit stress på. Man kan også være stresset, når man holder op med sit arbejde. Der er nogen, der bliver stresset, når de skal på ferie, og nogen bliver stresset af små ting i hverdagen. Jo bedre fysisk form man er i, jo bedre kan man kontrollere den stress, der kan true en hvis den er til stede i længere tid. Ja, udover det der med, at man strukturerer og laver planer for, hvad det er, man vil. Man har nogle mål for, hvad det er, man gerne vil i resten af livet. Så er det vigtigt, at man prøver at stimulere sin hjerne på forskellige vis. Og det kan man gøre for eksempel ved at være sammen med andre mennesker. Være sammen med mennesker, som man holder af at være sammen med, og som man deler oplevelser med. Men det er også vigtigt en gang imellem at være sammen med nogen, man kan diskutere med. Man behøver heller ikke være enige om alting. En diskussion en gang imellem er virkelig noget, der træner hjernen. Så er det godt at være sammen med børn. Det kunne være børnebørn eller børnebørnenes venner. Børn har en evne til at stille mærkelige spørgsmål, som stimulerer os, således at vi bliver tvunget til at forsvare, hvorfor vi mener, som vi gør, og forklare, hvorfor vi ser på verden, som vi gør. Der er børnene nogle gange vældig gode til at stille de rigtige spørgsmål. Det er jo meget individuelt, hvad man har lyst til at lave, hvilken form for hjernegymnastik man er optaget af, hvilke aktiviteter man føler for. Der er jo nok mange, der går rundt og har en idé om, at hvis de gætter kryds og tværs og løser sudoku, så træner de hjernen på flere forskellige måder. Men det er altså ikke rigtigt. Der må man skuffe og sige, at nok bliver man bedre til krydser og sudoku, når man er aktiv på de her punkter. Men det har ikke nogen afsmittende effekt. Det, der batter noget for hjernen, det er at beskæftige sig med flere forskellige ting, hvor man er i en position, hvor man skal tænke aktivt og overveje forskellige muligheder. Men der kan være nogle spil, der tjener som formål. Det kan for eksempel være bridge eller skak.
Og masser af computerspil har også den evne, at man aktiverer hjernen til at tænke konstruktivt. Så der er mange måder, man kan gøre det på. Et område, man måske ikke har talt så meget om tidligere, det er musikkens betydning. Altså både det at lytte til musik, lytte til forskellig musik, og specielt det at være udøvende, altså selv spille på et instrument. Det er noget, hjernen kan lide. Så hvis man føler for det, eller har gået og haft ønsker om at spille, så skal man endelig gå i gang. For det er noget, hjernen godt kan lide. Og det kan man jo også gøre sammen med andre. Man kan spille i et orkester, man kan synge i et kor. Og i det hele taget er det en glæde for mange musikere at være sammen med andre mennesker om at udøve musikken. Der er jo masser af måder, man kan være aktiv på. Altså, noget, man har fundet ud af de senere år, er særlig godt, det er at beskæftige sig med fremmedsprog. Mange mennesker har jo tidligere i skolelivet haft i hvert fald noget at gøre med engelsk. Man har lært lidt skoleengelsk. Hvis man føler for at skulle friske det op, så er det bare med at gå i gang. Det er aldrig for sent. Selvfølgelig er det nemmere, hvis man har haft lidt mere erfaring med det, men det er altid muligt at lære noget mere. Og det er altså noget, hjernen godt kan lide, det der med at beskæftige sig med flere sprog i dagligdagen. Og så kan man jo få glæde af det, hvis man er ude at rejse, at man kan snakke med mennesker fra andre lande. Ja, der er jo ikke noget i vejen med at se fjernsyn. Man kan også lære noget af at se fjernsyn, men man skal bare passe på, at underholdning ikke tager for meget plads. Det er jo fint at se sport og se underholdningsprogrammer osv., men det er også vigtigt, at man både i radio, i fjernsyn og per computer er involveret i noget, der aktiverer en, hvor man bliver tvunget til selv at rykke frem på stolen og tænke sig om at træffe beslutninger. Der kan også være engagerende underholdning selvfølgelig, men vi skal nok passe på det der med ikke for mange timer underholdning om dagen. Det passiviserer vores hjerne. I det hele taget kan man sige, at det er vigtigt at være aktiv på mange forskellige måder. Så må man godt slappe af indimellem selvfølgelig. Og hvis man så kombinerer det fysiske med det psykiske og det sociale, så får hjernen, hvad den har brug for. Altså, vi er jo alle sammen forskellige, og vi er nysgerrige på forskellige vis. Men det, der er vigtigt, det er, at vi bruger vores nysgerrighed hele livet til at undre os og stille spørgsmål og opsøge et eller andet, vi gerne vil vide mere om, som vi kan læse om, som vi kan gå til foredrag om, som vi kan snakke med andre mennesker om. Hvis man bevarer den der positive livsopfattelse, nysgerrigheden efter at vide mere om sig selv og om andre og om verden, det er grundsætningen. At bevare også den barnlige nysgerrighed, fordi det øger ens viden og erfaring, og det styrker ens hjerne generelt.